Hej og velkommen til Thijs.dk. I dag spiller vi DZ Mod, og jeg har to af mine venner med i det. Den ene, jeg kan ikke spille, han er bare med. Han synes, det er sjovt. Han hedder Valdemar, det har man ikke hørt nu. Ja, det er mig. Og så er en, der hedder Martin, han er lige ude og spise. Så men vi spiller på en show, der hedder THC, Fight for the Weed. Så hvis nogen af jer har lyst til at komme ind, så gør det da. Så det kan bare lægge VP'en i skøden, gør du ikke? Jo, selvfølgelig gør det. Det gør jeg altid. Altid. Så. Og vi kører en botnet på vej op til vores base. Og jeg klipper ikke den her video her. Og husk at lade med vise ved koderne. Ja, det er godt. Så, men der bliver ikke klippet nogen videoer. Fordi jeg synes ikke det er sjovt, at man klipper noget af det væk. Jeg synes, man skal have helt oplevelsen. Og så må man så selv bestemme, om man gider at se det, eller hvad man gør. Ja, men den der gerne vil se det, de kan jeg bare se det. Der den ikke sige, hvor kan jeg bare gå videre. Jeg er også spurgt frem. Jeg er sådan set ligeglad med, hvor folk gider at se, hvad jeg laver, eller hvad jeg gør. Jeg gør det, fordi jeg synes, det er sjovt. Så med Valdemar, han kommer på efter jul. Ja, det stod sygt for, jeg ved det. Ja. Noget med hans computer er fucket op med det. Ja. Men måske ikke helt far for en af hans kollegaer til at fikse det. Ja. Jeg gemmer ikke træer lige lort. Hvor mange en for svømmeren, Thijs? Det ved jeg sgu ikke. 7. Okay. Og vi har 2 tyskere inde. Og noget mere. Så, men glæder mig til at vise alle jer subscriber min base. Jeg sad og brugt vildt lang tid på den i går aftes. Så. Ja, det er godt huske, du også sagde. Ja. Gik i seng klokken 12. Mig og underviser havde lejet herinde, så det er sjovt nok. Og jeg er ikke admin på serveren. Bare så I alle sådan lige ved det, så I lige kommer ind. Har I kunne TP mig eller give mig noget gear og sådan noget. Det kan jeg ikke. Jeg så det sige, det kan jeg ikke. Jeg må selv finde det, men der er nemt at finde gear. Det tager ikke sådan vildt lang tid at finde noget. Og owner plejer sig, er det ikke den server owner, han er virkelig sød i? Jo, han er også sådan noget. Så. Men jeg skal nok lægge IP'en, det lover jeg. Hvis jeg ikke gør det, så må jeg skulle lige skrive i kommentaren. Så skal jeg nok komme på. Og vi skal have ikke kunne komme ind og spille med, hvis det er det, jeg har lyst til. Serveren er ny. Så. Serveren den lagger lige lidt på grund af, at jeg skal lige helt op og køre igen. Den har været nede i meget lang tid. Så den var lige oppe i en uge, og så var den været nede noget tid. Hey, Thijs, har du Rust? Ja. Har du? Ja. På YouTube hedder du så Thijs Børnø, eller Børnø? Ja. Og så har jeg fundet dig. Var det hyggeligt? Du lyder helt anderledes på det. Ja, jeg ved godt, man lyder virkelig anderledes, når man har optaget noget, ikke? Ja. Jeg har set mine andre videoer, hvis det er det, I gider. Hvis I synes, det er fedt, hvis I synes, det er fedt, det jeg laver, ikke? Og så se de andre videoer. Gør mig rigtig glad. Skriv, hvis der er noget, jeg kan gøre bedre, eller... Så. Ja, hvis det er... Thijs, i Rust, den der Rust.dk Thijs der, ikke? Der er din skærm rystet sådan, eller sådan lidt i din... Ja, jeg ved det godt. Hvad du optog med der? Fraps. What? Intro. Jeg skal ikke sidde og mobbe mig. Ja, sådan noget lagt ud. Okay, der er det normalt. Det bliver normalt her. Synes du? Ja. Jeg synes, min stemme den er virkelig mærkelig. Det er, så tager sådan, som du lyder der, at lyder det normalt. Seriøst? Det vidste du godt, ikke? Sådan som man lyder, når man op til sin stemme eller noget, så lyder man i virkeligheden. Det er ens hjerne, der gør ens, eller sådan. Hvorfor fuck bliver han ved med at lose connecting? Så tror han var i gang med et eller andet. Der er sgu ikke så meget at sige, når man så sidder og kører bil.
Game of the Year Thijs, eller DK. Fuck, det er et sjovt spil, Game of the Year. Hvad kan du ud på? Gå ind til videoen, jeg synes, der går. Det er virkelig sjovt og virkelig mærkeligt spil. Hvis jeg kan se det indefra noget, sådan lige. Kan du sådan ting, at vi ser siderne eller hvad? Ja, der kommer bare ting op over hele skærmen og musik. Lol. Det kan være, vi kan spille det en dag. Det er kun et singleplayer spil. Nå, okay. De har lavet spil på 7 dage på en uge. Shit, man. Ja. Hvad fanden? Der er en truck. Wow! Shut up, bitch! Det står der bare på skærmen. Virker. Den virker fandme. Kun lidt med julen. Det skal vi sgu op med. Nå, så har jeg fået lige en gratis truck. Hvor meget liv har man lige? Hvad? Hvor meget liv har man lige? Det fortæller Det jeg. var der. Shit, man har mange skud. Det var, og du bruger dem altså også. Vil jeg så lige sige. Kan du så få... Er der så nogle steder i banen, der er flere skud? Ja. Jeg tror ikke, der er så meget krig. Der er ikke så meget krig herinde på serveren. Endnu. Vi mangler sådan lidt flere spillere. Og FPS'ene på serveren, den svinger lidt. Byerne, de store byer og sådan byer, hvor der er meget. Der er FPS'en, den kommer meget lavt. Det kommer meget langt ned. Og jeg ved ikke om det er helt lidt lækker herinde. Hvad ser det? Der er uge. Thijs. Så, men så, nu er vi snart hjemme. Eller, jeg er hjemme. Ja, jeg ved sgu ikke helt, om jeg lægger IP'en ind, fordi I ved, hvor min base er. Jeg skal så glad for. Var det der med at sige koden til det, eller? Det er ikke, jeg er sgu ikke så bange for koden og sådan noget, men jeg er mere bange for, hvis... ja. Men de ved jo, hvor jeg har min base henne, så de kan bare komme op og raid, hvis det er det, de tør. Så det er de bad nok til at ture. Jeg er en hel team herinde, drenge. Og piger, der tager med, så... Kommer bare. Så kan I få det cooler. Hvis I prøver på noget. Jeg skal lige ned og se her, hvad det er for noget. Og der er weed herinde, som man kan høste, og så kan du gå op til Trader City Storage, Trader City Clean, Trader City Base. Og så kan du gå ind på Black Market. Derinde, så kan du sælge det, og så får du en god chat ud af det. Så tilbage. Hey Martin, vi sidder lige op til, så du er med. Ja. Okay, hvad er her på mappet? Okay, hvor er det henne? Men den er til der. Har du taget en truck med? Hvad? En truck. En truck. Ja. Og er du sidder jo inde i bilen stadigvæk? Ja. Kan du se nogle kasser her? Okay. Hvorfor? Det er bare, der er en blå mission, eller en blå en her, sådan, så man kan få bedringsplads ud af det. Thijs, var det ikke noget, du kunne tænke dig Daysit? Hvad? Var det ikke noget, du kunne tænke dig Daysit standalone? Var det ikke noget, Nå, men Thijs, prøv lige at køre tilbage til det om der. Nej, det kan du ikke bare gå ud, og så kan du lige finde det, så kan du lige løbe op til basen, når du er klar. Men Thijs, det er Hvor er basen her? What? Jeg brækker benet. Helvede man, du løber fandme også lidt foran hele tiden. Bare ikke stille. Men Thijs, der er rabat på Okay. Daysit nu.
Gider du? Nej, jeg kan bare gå. Nej. Okay, åbne din taske, så ligger jeg en morfin derinde. Skål. Okay, hvis du bare herop, og så bare helt der for enden af vejen. Okay. Det går da bare helt op ad vejen. Du kan også se basen herfra, hvis du lige går lidt længere ud. Så, Ja. YouTuber. Så. Subs. Så kan I se med en base. Så en lille fin en her. Er vi stor? Ej, det var sådan en lille fin en. Så. What the fuck? Da. Smadrer lige en bagen her. Så, men det var bare sådan, det var et lille afsnit den her gang. Jeg tror ikke lige der bliver lidt mere. Så på et andet tidspunkt så viser jeg rundt ind i basen. Så, men jeg tror jeg vil slutte her, når jeg lige har fået koblet den her af her. Slutter jeg, så må vi, så ses vi noget. Nu har det godt. Hej hej. Kan I sige farvel, drenge? Farvel.